Hey, det er hvis man er træt af den her nye Windows 8, og man gerne vil have den der, men det man havde i Windows 7 tilbage igen. Og det er det her jo ikke ligefrem. Så kommer man ind på ibout.com. Så den her er. Og start menu 8 for Windows 8. Free download. Og i download now. Så kommer den op af den her. Og så bare gem. Så skal du bare lige lade den tænke. Du bare tryk på den. Bare tryk kør, og så kommer den, ja. Så næste. Og accept. Så husk at trykke der. Ellers får du alt muligt Yahoo eller her med. Det er ikke fedt. Så den vælger selv der hvor den installerer det, så det er fint nok. Og så fordi jeg har haft det før, så ser den det der, men ellers så ser den ikke noget. Husk at trykke den der fra, ellers så får du også sådan du ikke skal have. Og så kommer den op med det her. Så kan du skifte ikon hernede og ændre hvad for nogle ting der skal være her. Herinde, ja, der kan du ændre hvad for nogle ting der skal være hvor ved. For eksempel hvis du gerne vil have administratorværktøj til hverdagen, så skal du trykke vis som link, og så i anvend. Og så er administratorværktøj der. Så nemt er det.